du siger nu, når du filmer. Så kan I sige hej til Inge. Hej Inge. Hej Inge. Augusti. Så kører vi kameraet rundt. Så skal vi lige se Mathilde. Og vi hygger i haven. Og nu skal vi lige have hundene. Og se, de fjollede hunde. Ja. Og Inge var så bekymret for os, at de skulle være alene. Så, Og nu er det der Frida, der lægger sig ned. Ja, de hygger sig sammen. Det Ja, er første gang, de leger så vildt. Det er første gang. De hygger sig sammen. Ja, de hygger sig. Mamma, jeg tror, at vi skal tage en ny video. Tror du? Ej, vi snupper den er sgu god nok. Vi siger lige hej. Hej, siger vi. Hej. Og sådan, det her. Nej. Ej, Malte, altså. Ej, skal vi ikke tage en ny video, mormor?